Føtex største mærkevareudsalg er i fuld gang i Rosengårdscentret. Du kan stadig spare helt op til 70%. Og på søndag holder vi endda søndagsåben, så du får god tid til at tjekke alle tilbudene. Læs mere om Føtex største mærkevareudsalg i magasinet, på Facebook og på rosengårdcentret.dk. Og husk, at vi har 3.000 gratis p-pladser.